Vladimir. Du, kom lige og hjælp mig, hva? Ja. Hvad er det? Har du lavet fiduser? Er det en radio? Det er min søn. Nå. Hvad skal du med ham? Jeg prøver på at smule ham op, uden at bestyren ser det. Hvor? Op på værelset. På vores værelse? Ja. Kan du ikke gå hen og få fat i nøglen, så lister jeg forbi Niels. All right. Jeg leder kun vejen. Ja. Nu har vi jul igen med vat og pjat og nissemænd. Dag, Henrik. Dag. Stik mig lige nøglen, hva'? Ja. Du, er der nogen admiraler, der har ringet? Nej, ikke i dag. Nå, ikke i dag. Den er med. Lige hvor du slæver, Larsen. Hvad er det der? Julegave? Nå, det er som ingenting. Jo. Nå, det vil jeg nok sige. Det er jo en dejlig lille unge. Er det din? Ja, det er min søn. Ja. Hvorfor prøver du på at kvæle ham ved at vikle det tørklæde om hovedet på ham? Ja, jeg var ikke sikker på, at jeg måtte have ham på værelse. Nej, det måtte jeg heller ikke. Ja. Hvad siger Olsen? Ja, hvad siger Olsen? Hvad siger Olsen? Jeg siger, at havde jeg vidst ham med barn, så havde jeg sgu aldrig delt kammer med ham. Men lad gå. Ja. Men det er kun rent midlertid, er du ved det? Ja. Tak for det, styr. Tak. Sømandshjem. Med indlagt vuggestue, det skulle du have helt nyt. Hvad styrer?